Den til at køre. Målinterview. Janus, hvor lang tid er der gået, siden du kom i mål? Jeg synes ikke, det er gået særlig lang tid. Hvordan var det at komme i mål? Nej, det var godt. Det var rigtig godt. Vi havde en god sidste kilometer, hvor vi lige fik strukket ud. Og så da vi så kom i mål, så begyndte det at gøre ondt. Det vil jeg godt advare mod. Jens, hvorfor gør du sådan noget her? Det spørgsmål har jeg stillet mig selv rigtig mange gange de sidste døgns tid. Hvorfor gør jeg det? Jeg tror, det er for at se, hvor langt jeg kan drive den. Nu har jeg... Det er jo så første gang, jeg har løbet så lang tid. Og så langt. Så jeg har ikke lyst til at prøve at se, om jeg kan løbe længere. Men hvis jeg kender mig selv ret, så kommer lysten en eller anden sindssyg dag. Det er jo ret svært. At man burde virkelig lige nu, skulle man tage, og så skulle man sige til det der kamera, det gør jeg aldrig. Og så skal man vise det til alle sine venner, alle sine bekendte, og så skal de hjælpe en med at man holder det.